banen er start nummer 18, Rikke Slottholm, og derefter er start nummer 19, Stine Marie Bro, som gerne må holde sig klar på opvarmningsbanen. Foregående rytter, Katrine Optrup, sluttede med de 8 fejl i siden 59,91, og det var i første bane. Så i aften er jeg langt fra hjemme. Okay, ja. Og det er ikke sikkert, det er bare... Rigtig mange uger, hvor der er artikler med både... Ja. Vi har en hest nede i teltstallen, som er ret urolig, og navnet står på boksen af Marie Svendsen, og hesten hedder Kuh. Og de bedes kom derned nu. Og det var Marie Svendsen, der skal komme ned til sin hest i straks nede i teltstallen, og hesten hedder Kuh. Hun er lige hjemme i Rødvig. Ja, hun er hjemme i Rødvig. Og vi vil gerne næste rykke på banen, som start nummer 18, Rikke Slottholm på Meisels Roxanne, start nummer 19, Stine Marie Bro, bedes sig til klar i dit, og start nummer 20, Louise Blomstrand, bedes sig til klar på opvarmningsbanen. Foregående rytter, Moa Edenhammer, sluttede første base med 4 fejl til en 53,34.